Ja, noget videre med Berlinermuren. Og noget med, det er noget Tyskland... Hvad er der jo Triumf. Hvad er der i Tyskland? Ja, den der... Monumenter? Den der bue der. Ja, Siegetsøjle. Den der store Brandenburger Tor. Yes! Så vil vi gerne have det vores væg. Det var købt billeder og alt for det, og jeg har taget det med. Ja, det er kun af det bare. Jeg har købt et billede, som jeg var lovet og var et målmanderbillede. Og viste sig det i nettet, og fuldstændig almindeligvis. Så tror du skal male. Så det er selvfølgelig Storm, vi har set en